fine. Hvor er du flot. Hej. Her hænger min søsters brudekjole. Og så skal der den her på. Ej, Mina. Hvor er du smuk. Ej, hvor er du flot. Så får jeg lige lov til at sige hej til brugen. Kom min bror lige forbi med blomster til min far. Kan den ikke sidde deroppe? Jo. Skal den ikke sidde i blomster? Ej, er du spændt, kan, Mina? Ja, og jeg kan ikke huske, om kirken ligger ind her, eller om det er den næste gang. Det er her. Er det her? Kan du kigge rundt om hjørnet? Vi står lige her og venter, fordi vi er lidt for god tid, og kirken er lige herovre. Men nu tror jeg, vi går derovre. Vi tænder mere op her. Nej, det er fint, tror jeg. Kører det? Ja, nej. Der længe ting. Jamen, jeg synes, den kan. Det gør den ikke. Ja. Tak, tak. Ej, det skal man gøre noget mere. Ja. Gå på gaden. Og svog er blevet gift. Det er for vildt. Efter 16,5 år som kærester. Og nu skal vi ud og fejre. Jeg sidder lige her i Christianias cykel med min private chauffør her. Vi har lige været hjemme og hente drikkevarer. Vi skal nemlig med en sådan en slags kanalrundfart sejle ud til Refshaløen fra Nordhavn. Der har min søster og svoger simpelthen lejet den her nettobåd, hedder den vist. Ret hyggeligt. Gå og sejle. Prøv lige at se min flotte faster. Hun har en kjole på. Hun købte. Hun var 38 år. Det er altså et par år siden. Wow. Så er vi kommet ud på Refshaløen. De skal holde bryllup på pladeværkstedet. De har valgt, at bryllupskagen skal være nogle fine kys med glimmer. Lidt utraditionelt, men ret fin idé, synes jeg. Af mit outfit. Jeg har hoppet i den her gule kjole, som jeg viste jer et sneak peek af i sidste video fra By Malina. Sådan en maxi kjole med arbryg. Og så har jeg sådan nogle guldsko på til. Det er meget sjovt, fordi lige her for cirka et år siden, der tog vi et billede af os to sammen. Og det var sådan 2 timer før vandet gik, så det er lidt sjovt at være her igen. Ja, jeg skal heldigvis ikke føde den her gang. Ja, det er vi glade for. Jeg er bedre slappe af den her fest. Jeg er lige gået udenfor, fordi jeg skal holde tale lige om lidt. Og jeg har det ret stramt over det faktisk. Jeg har holdt oplæg før for mange mennesker, og det er gået helt fint, men når det er noget om følelser og min søster, og det rører bare en lidt mere, så jeg skal lige tage mig lidt sammen, før jeg skal ind og holde tale. Jeg har nemlig også en lille overraskelse. Jeg har nemlig overtalt Christoffers kusine til at komme og synge. Jeg er lidt spændt på, hvad de siger til det. Så vil jeg lige læse den her igennem en til gang og gå ind i selskabet. Wish me luck. Hvad er
stadig den der smarte, seje, kærlige storsøster, som alle mine veninder ville ønske, at de havde. Og jeg er så stolt over, at netop at min søster elsker mig meget. Så blev talen overstået. Jeg er egentlig lidt let. Det gik egentlig okay. Vi kan slappe af og nyde resten af. Prøv lige at se, hvor hyggeligt her er. Det er altså lidt sjovt at være her igen, fordi det var jo her præcis for et år siden, at mit vand gik, og vi skulle have Lili. Det var faktisk lige der, mit vand gik, og toiletterne er så helt dernede bagved, og jeg måtte bare løbe frem og tilbage. Jeg tror, jeg løb frem og tilbage 10 gange. Før vi gik hjem, fordi folk måtte jo ikke vide det, og vandet blev ved med at løbe ud. Det vækker virkelig mange minder at være her igen. Det er så hyggeligt at tænke, at min søster blev gift. Det er for vildt. Nu tror jeg snart, at det taler er ved at være færdige, og så skal vi feste. Klokken blev 16:30, og det er tid til at komme hjem. Det har været sådan en sjov dag, og hyggelig, og følelsesladet, og jeg ved ikke hvad. I må endelig give den et like, hvis I synes, den fortjener det ellers. Nu skal jeg sove. Tak fordi I kiggede med, og vi ses i næste video. Jeg tror også, det er på tide at gå hjem. Mændene er gået kolde.